Sådan, mand. Kæmpe fistbump, altså. Det lyder fandme godt. Jeg skal snakke med Hjelmer lige om lidt, og det er jeg rigtig, rigtig spændt på. Og jeg er rigtig, rigtig nervøs, da det er en af mine kæmpe store forbilleder. Din seneste sang, Kongespil, den skal jeg underholde med til en koncert. Den er det rigtigt? Ja. Sådan. Og den kunne jeg godt tænke mig at høre din mening om. Ja, fyrløs. Ej, hvor spændende. Yes. For sneen falder over alt, men her starter altid plads til mig. Jeg stoler blind på dig, for jeg er en kunde i et kongespil, og hjerterne er pladset til, når jeg stoler blind på dig. Sådan, mand. Kæmpe fistbump, altså. Det lyder fandme godt. Hvad synes du om at høre dine egne melodier fra andre? Jeg bliver bare helt vildt glad. Altså, det er også bare, så bare på den, når du spiller og synger den, ikke? Så er det jo også, det er noget andet, end når jeg gør det. Og derfor, jeg synes, det er en meget, meget smuk ting, når det ligesom bliver en anden sang lige pludselig, ikke? Så det ikke kun er noget, jeg har siddet og pillet mig i navlen over. Men så, når du spiller den, så er det din sang, ikke? Og det gør mig bare vildt glad hver gang. Det er jo derfor, man laver musik. Det er jo fordi, folk forhåbentlig skal bruge det til noget selv, ikke? Ja. Så det er det smukkeste eksempel på det, når andre spiller det og synger det. Det er det, der gør en musiker allermest glad, tror jeg. Hvad kan jeg gøre bedre til en koncert? Jeg synes, det lød rigtig godt. Det eneste, jeg tænkte, det var, og det er en fejl, jeg selv har gjort rigtig mange gange, men det er, når man ligesom måske bliver nervøs, eller det er noget nyt, man har lært og sådan noget, så kan man godt komme til at spille hurtigt. Og det føles ikke hurtigt i ens eget hoved, men det er, fordi man har adrenalin i hele kroppen, ikke? Så jeg tror, en god ting lige at have et baghoved, det er, at man hele tiden lige skal prøve at sådan, måske spille lidt langsommere, end det egentlig virker til, man skal. Ja. Fordi hvis man er nervøs og sådan, det er nyt, så kan det godt gå meget hurtigt. Ikke? Og det sker, når folk bare sidder og kigger på dig, så bliver man nervøs. Ikke? Så man skal bare man skal prøve at tage lidt roligt, tror jeg. Og så sådan læne sig lidt tilbage, når man spiller det. Ellers lyder det pissegodt. Jeg tror virkelig, du kommer til at næle det der. Altså. Fedt. Og når jeg spiller dit musik og andres kunstens musik, går jeg meget ind i dybden. Hvad skal man gøre for at gå sin egen vej, synes du? Jeg tror simpelthen bare, at man skal være rigtig god til ligesom at gøre noget, der gør en glad selv. Altså, det er meget, meget nemt at prøve at lave noget musik, som man tænker, andre kan lide. Men det allervigtigste af det hele er egentlig, at du selv kan lide det. Fordi så er det ægte i hvert fald. Ikke? Og det samme med, hvis man så kommer i gang med at være sanger og sådan. Jeg tror altid, at man skal tage valg efter, hvad der føles rigtigt i dit eget hjerte og dit hoved. Ikke? Så kan man aldrig gå helt galt, tror jeg.